Så starter hun lige i det hvide. Og så fader jeg lige stille ind op der. Så kan man fade ud på samme måde. Åh, her var du pæn. Hvorfor skal jeg filmes? Fordi det er din yndlingsstilling der. Au. Jeg kan også ondt her på indersiden af det opad. De er en fonde. Ja, og så skal man... Jeg tror ikke engang, jeg kan gøre det der. Man skal... Så... Ja, den. Og så skal man have det andet ben. Har I sådan en sofa dernede? Nej, der er nede på sådan en mot nede på gulvet. Sådan en ny pige. Jeg skal ikke blive til min side 3. Bare sådan. Er du med i skole på mandag? Ej, jeg tror, jeg skal have hjem til det. Hvorfor det? Er det sjovt at gå i skole? Og der var meget skægt at komme med op og hilse folk, hvem jeg har gået i skole med. Skændes med. Kan du ikke lave sådan en... Vi skal have filt den der og flis i dag. Ja. Kan du ikke lave sådan en... Hvad hedder den? En let. Hedder den Cadillac? Sådan en lille dreje... Nå, men de kører rundt. Ja. Jo, det kunne jeg godt lade sig gøre. Den skal være meget stabil. Den må ikke være noget for længe. Hvor sådan en kost? Det skal være en cool dreje. Hvad er den kost? Det er ikke 500 kroner. Men vi sætter dem omkring 400. Og de bibestræder 300 eller andet. 89 eller sådan. Det skal være en cool dreje. Det går meget nemt. Ja. Det kommer det også til. Cool leje. Lige når jeg skal lave staferinger og sådan noget. Den skal lave sin drejebænk. Den er tom næsten. Skal jeg faktisk give en drejebænk. Stor drejebænk. Nej, den er ikke stor nok. Så skal man faktisk lave sådan nogle striber rundt ud. Så man kan se, hvor midten er henne. Ja, tak. Skal jeg have nogle striber? Mange tak, fordi ellers er det ikke til at se, hvor om det er lige. Nej. Om man har stillet den lige, så kommer det til at se sjovt. Nej, jeg ved ikke godt, hvordan den skal være sådan. Jeg havde jo ikke en til keramikken. Nej, jeg har vist aldrig haft råd til at investere i sådan en. Skal vi gå der vores lagsmærning næste uge, så skal vi over i stof i et stykke tid. I helvedes hus. Det er lige, når man er ved at have gang i noget, så. Jeg er ved at lave en skål, sådan bordet rundt om, det er sådan lidt højt. Skulle vi lave, når vi var ude og gå tur, og så skulle vi tegne nogle blomster, som vi kunne blive inspireret af. Jeg tegnede sgu da bare meget.